Elektra er en kongedatter, som er i eksil i Grækenland efter krigen mod Troja. Og hun er forelsket i Idomeneus søn Idamante. Og hun bliver valgt fra, fordi at Idamante hellere vil have hendes rival. Den her arie, Dvoreste Dariace, handler om, at Elektra har tabt. Hun har mistet Idamante, og hun påkalder alle skygger og alle furier og alle dæmoner fra helvede, fordi hun længes dertil. Og hun bliver vanvittig. Hun begynder at se dem vokse frem overalt. Hun ser slanger, hun ser kryb overalt. Og hun mærker en kæmpe smerte indvendigt, og hun vil dø. Altså, jeg er en af dem, der synes, at Idomeneo på nogen måder er Mozarts bedste opera. Fordi musikken er fantastisk. Den er sjældent opført, men den er fantastisk.